hen til min vaskemaskine. Nå. Måske skal jeg lige... Jeg åbner lige vaskemaskinen. Sådan der. Og så tager jeg lige mit tøj ind i. Så lukker jeg. Så trykker jeg på knappen. Sker der ikke noget? Der er en vaskemaskine. Kom efter mig. Kom efter mig. Please. Det var lidt for vildt, det der. Ej, hvorfor er jeg så langt væk, altså? Jeg synes ikke, det er fair. Nej. Lad være med det. Ja, bedre. Det er tilbage. Ja. Nu skal den stoppe. Nu tager jeg papiret ud af den. Nu vil jeg hellere smadre den. Jeg vil have en ny vaskemaskine. Den er for dårlig. Hey, hvad sker der? Den siger dårligere nu. Ja, du siger det. Nu prøver jeg lige at ødelægge den. Nu tager jeg noget papir ind i. Nu tager jeg noget papir ned i. Sådan der. Tryk af start. Sker der noget? Ja! Det var lidt vildt. Nej, hvad sker der? Det var lidt skrækkeligt, at mit hoved faldt af. Ryster den mere? Jeg går lige hen til den. Nej. Jeg kom til at trykke på knappen igen. Det var da lidt vildt. Det er meget vildt. Det der. Det var så meget. Nej. Det kom efter mig. Vi leger altså i fangelej. Du skal først planlægge det med mig. Leger fangelej nu. Det gør vi vist. Farvel. Nej, jeg gider ikke at lege fangelej længere. Det er lidt kedeligt. Ej, hjælp. Nu stoppede den. Nu vil jeg altså have en ny vaskemaskine, men jeg kan lige ødelægge den først. Jeg tager lige noget papir ned i den. Noget andet papir. Det tager jeg. Lidt papir. Så jeg ryster den ikke særlig meget. Ja, sådan der. Jeg kigger lige til den. Den ryster mere. Den ryster stadigvæk. Den ryster måske. Den ryster den stadigvæk. Jeg går lige hen til den igen. Nej, det gør det ikke. Hvad sker der? Jeg går lige hen til den. Starter den. Måske skal jeg lige se, om den kommer igen. Kommer den igen? Nej. Jeg synes ikke, den kommer igen. Det gør den vist. Nej. Det er svært. Synes jeg, at jeg vil have noget andet tøj på? Nej, det synes jeg ikke. Nå. Jeg siger til alle folk, at den her vaskemaskine er dårlig. Hey, alle folk! Det er altså den dårligste vaskemaskine, jeg har. Og desuden, så er den her vaskemaskine så dårlig. Og den ryster. Prøv at høre.
igen. Ja, så jeg vil gerne sige, I skal ikke købe en situation vaskemaskine. Det går så ondt. Hvad siger I? Yes. Ryster ikke så meget. Det kan jeg altså ikke forstå, det plejer min hele tiden. Nu jeg skal finde ud af det. Min vaskemaskine måske ikke opfører den så pænt nu. Men jeg prøver lige at tage en sten ind i den igen. Jeg prøver altså lige. Det er bedre, end at bare smadre den. Eller jeg tager en sten ind i den. Jeg finder lige en sten. Altså. Jeg finder en sten. Så her er der en sten. Her. Der er der en sten. Ikke? Og hvem skal ellers sige, det er en sten, var? Hvem skal ellers sige, det er en sten? Og så skal jeg lige få den hen til vaskemaskinen. Lige hen til vaskemaskinen. Hen til vaskemaskinen. Lige hen til vaskemaskinen. Prøv lige. Der. Nu skal jeg lige prøve igen. En gang til. Sådan der. Nu tager jeg lige papiret ud. Og så sten i. Nu skal jeg se, hvordan det går. Nu så den ryster. Det er jo meget, den ryster. Så jeg kan lige starte med min næse. Dut. Det var da vildt. Det var da helt vildt. Wow, det var da vildt. Meget vildt. Faktisk. Dang, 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 dang. Ja, jeg ser lige her. Ja, jeg prøver lige at sådan der. Jeg går lige hen og tager noget tøj i den og ser, om den vasker ordentligt i dag. Så der er lige noget tøj i. Hvad skal der ordentligt? Ah!